Velkommen til endnu et afsnit af nedtællingen til Xbox One Launch. Titlen er alt for lang, Søren. Det er dag 3, og i dag der skal vi spille Just Cause 2, som jeg lovede jer i går. Rendyrket sandkasse action, tror jeg beskrev det som. Og traditionen tro, så starter vi med en update. Lad os se en gang. Det er faktisk ikke så lang tid siden, jeg sidst spillede Just Cause 2, så det kan undre en lidt, at der er en update, når der ikke er multiplayer inde i indbygget. Men Just Cause 2 er fra 2010, og det er udgivet af Square Enix, som også er udgivet Hitman Absolution blandt andet. Og det er udviklet af Avalanche Studios, så vidt jeg ved. Ja. Og så udgivet af Square Enix efterfølgende. Og så er der sikkert mange af jer, der måske allerede nu tænker, hvad fanden er Just Cause 2? Jeg havde ikke engang hørt om Just Cause 1. Og det kan jeg sådan set også godt forstå, fordi det har ikke fået den opmærksomhed, det muligvis fortjener. Jeg købte selv fra launch, og jeg havde aldrig spillet toren i mit liv. Jeg havde spillet den demo, der lå på Marketplace, men det var det. Det var ligesom ikke nok for mig til at bestille toren, dengang jeg hørte, den skulle blive annonceret. Men jeg gjorde det alligevel. Efter jeg ligesom havde set trailerne, og GTA 4 var på det tidspunkt ligesom det eneste sandkassespil, om man så må sige. Og det her, det så meget mere tiltalende ud, fordi det var flot. Det er et flot spil. Lidt ligesom GTA 5 er det i forhold til GTA 4. Og, ups, væk med dig. Og som sagt, så er det et sandkassespil, det vil sige, det er en stor åben verden. Alt det behøver vi ikke gå i detaljer med, det kender I jo sikkert allerede fra GTA. Men hvis vi lige skal vende tilbage til det der med, at der måske ikke er så vildt mange, der har hørt om det, og hvis de endelig har hørt om det, så har de altid fået spillet det. Og det er en fejl, hvis I spørger mig. Fordi Just Cause 2 har sine gode sider, og de har sine dårlige sider. Hvis vi skal starte med spillets gode sider, så vil jeg først og fremmest fremhæve hele banen, hele miljøet. Det foregår på en tropø, og man kan jo meget hurtigt komme til at tænke på Crysis, det allerførste, som også foregik i nogenlunde samme omgivelser. Og også havde en lille smule sandbox over sig. Her er det så i third person, og jeg ved ikke, hvad man skal kalde det. Det er vel noget action-præget adventure-spil. Det er så snart ved at være, ja, det er jo 3 år siden, jeg har gennemført det. Så jeg kan ikke rigtig huske så mange af missionerne. Jeg kan huske slutmissionen, dog. Den var ret hæsblæsende. Og det er et meget actionfyldt spil. Det ligger meget stor vægt på, at du kan smadre ting og hvad skal man sige, stjæle et hvert køretøj, du møder på din vej, hvis du vil det. Så det er helt klart en af spillets stærke sider. Og så kan man sige, modsat GTA, som måske bygger lidt mere på realisme, så gør det her det overhovedet ikke. Det gør nok ikke Saints Row 4 med superkræfter, men du har alligevel nogle større friheder. Og det var altid dejligt. Hvis vi skal snakke lidt om spillets negative sider, så er der nogle ting, man skal fremhæve. Jeg vil ikke sige, at det er måske en negativ ting. Men det er underligt, det er aldrig kommet med. Der er ikke multiplayer i spillet. Og hvis vi lige stopper her engang. Der er ikke multiplayer med i spillet. Og vi ved egentlig ikke, hvorfor. Der er kommet multiplayer mods ud til PC, som jeg selv har prøvet, hvor man kan være op til 500 eller 1000 spillere online. Og det er et simpelt mod,
Det bliver så stadig udviklet på, og det er ikke tilgængeligt for alle endnu. Det er åbent i udvalgte weekender. Plus du skal have Just Cause 2 installeret på din PC. På, hvad skal man sige, på en lovlig måde, så at sige. Det koster ingenting i dag. Det er en af de ting, der mangler. Nu mangler den jo så godt nok kun på konsol. Men hvis der endelig skulle komme et Just Cause 3, så jeg meget gerne, at det hedder multiplayer indbygget i. Og jeg ved, udviklerne, de har også vist interesse for det at multiplayer mod på PC. En anden ting, det er, som man kan se her, så kan man se forholdsvis langt, og verden er også kæmpestor, det kommer vi tilbage til. Men en af de ting, som det er sådan lidt et had- og kærlighedsforhold til det, det er den grafikmotor, de har brugt, fordi det ser rigtig godt ud på afstand. Men der er rigtig mange små detaljer, som tager tid for spillere at blive loadet på afstand. Der er for eksempel, jeg har et rigtig godt eksempel, som jeg håber, vi kan som vi kan få at se, hedder det. Her lidt senere, det er, når man ankommer til en lufthavn, så der ligger 4, 5, 6 stykker rundt omkring i banen som minimum. Plus der ligger en række militærbaser. Og når man, prøver jeg lige at se, om jeg kan finde bare et eller andet lufthavn. Spillet er nemlig flottest fra luften. Oh, set waypoint. Ups. Sådan der. Tilbage til emnet. Draw distance er rigtig god, men det tager lidt for lang tid at render en landingsbane, for eksempel. Til at starte med, der er det bare en grå, stor firkant. Og det giver ikke rigtig nogen mening. Og det er først sådan rigtigt, når du kommer... Faktisk først, når det er for sent, at den ligesom render ud, og så kommer landingsbanen frem. Og der kunne jeg måske godt have valgt, at de havde gjort det på den måde. Nu bliver det meget teknisk. At de havde valgt at gøre det på den måde at sige, de store ting, de har første prioritet, og så de mindre ting, de har... ikke så stor en prioritet. Lidt ligesom man kender det fra GTA 5. Der kan man se, at bygninger og sådan noget, det er det, der bliver renderet først, og så gadeskilte og til dels også bilerne, det bliver renderet som noget af det allersidste. Bilerne, det er sådan lidt midt imellem, ikke? Men gadeskilte og ting, der sådan er på gaden, skraldespanden, postkasser, telefonboks og så videre, det bliver renderet som noget af det allersidste, fordi det kan man bare alligevel kværne igennem, hvis man vil det. Og det kan på sin vis skade ens gameplay-oplevelse, at man ikke kan se så langt forud og se, hvad der faktisk er, før det ligesom er for sent. Et ganske godt eksempel på det, det kunne være, hvis man fløj ind i byen med et fly, som man jo gør. Og så... eller ude i junglen for den sags skyld. Og så flyver du tæt på en skov eller et eller andet, og så lige pludselig springer du bare i luften. Og så har du ramt et træ, hvor man kan sige, hitboxen, den var der, og det er den altid. Men selve træet, det var ikke renderet ud endnu, fordi du måske fløj så hurtigt, så den Xboxen ikke kunne nå at følge med. Og det er til dels et problem. Man kan sige, det er kun et problem, hvis du flyver lavt, men det er stadig et problem. Fordi træer og vand er din værste fjende i det her spil, når du er ude at flyve. To eneste ting nærmest, som ikke kan smadres. Og ellers, jamen, selve historien er ikke sindssygt spændende. Den er fin nok, og den byder på nogle actionfyldte missioner. Jeg tror, der er 12 story missions. Og så er der sindssygt meget også efterfølgende. Hvis du kun lige vil gennemføre de her story missions, jamen, så er der også missioner, hvor du skal kapre strongholds. Der er unsaid mange collectibles. Jeg tror, der er lidt over 1200 collectibles. Eller så er der 1200 collectibles. I form af, hvad skal man sige, opgraderinger, våbenopgraderinger, køretøjsopgraderinger og ammo. Det er ligesom det, de 3x400 collectibles er bygget ud på. Og de her våbenopgraderinger, den kan du bruge til at gøre dit våben kraftigere,
Og det kan være alle. Det kan lige være fra en rocket launcher til den håndpistol, I så mig at bruge i starten. Og så kan køretøjspoengene, de kan bruges til, ja, til at gøre de køretøjer, du har, bedre, stærkere, hurtigere, kraftigere. Og jeg har lige forvandlet den her til en træfælder. Og det passer ikke helt. Nogle af træerne kan man smadre. Palmetræer og de små her, men de store tykke, dem... jeg har ikke engang noget at se i 4. Vil du have en håndgranat? Okay. Og vi har... Hvad har vi den største? Der har vi en shotgun. Jeg ser helt helst med en maskinpistol. Ups. En af spillets store styrker, det er den her grappling hook, som de kalder det. Det er sådan en, jeg ved ikke hvad man skal kalde det, det er jo sådan en gribekrog med en elastik igen, sådan så man kan hive fat i ting og hive dem tilbage igen. Og så kan man hive fat og hive sig til den, og så kan man så bruge det til at slynge sig op i luften og bruge sin faldskærm. Det er noget af spillet, det, hvad skal man sige, det har altid været et stort, unikt sælgerargument, hvis man kan kalde det det, til Just Cause 2, det her med, at den her krog er her, og du kan ligesom bruge den til at svinge rundt med, hvis du vil det. Og komme hurtigt op i luften, og du har, hvad skal man sige, uendeligt af dem, og du har uendelig faldskærm, så det er dejligt, at man aldrig løber tør for det. En anden ting, det kan bruges til, det kunne vise jer det på et senere tidspunkt. Man kan også gøre sådan her. Vips. Og så man hurtigt op på flyet til en hurtig getaway. Og flyene har våben. Selvfølgelig har jets det så. Ja. Det er en mest maskulin måde at fælde en regnskov på. Lad os se en gang. Hvis vi lige... jeg vil meget gerne hen til den anden lufthavn. Jeg vil også meget gerne kunne zoome ud. Men det er sådan der. Det kunne jeg ikke få lov til før nu. Jeg tror det er heroppe, faktisk. Der sætter vi lige et waypoint. Øj! Okay. Jeg er vant til GTA. Og jeg er ikke vant til, at man kan stuntjump. Det er så også en af de ting, som er rigtig fedt. Det er, at du kan stå på en jet. Og bare være kongen af Texas. Kaste med granater, hvis du vil. Altså, jeg kan skyde fugle, hvis jeg vil. Jeg kan hoppe ud herfra, og jetten den fortsætter ligesom bare sådan i den retning, du har sat det, og i den højde, du vil. Det er dog ved at ligesom holde øje med, at den flyver, hvor den skal. Det samme, du kan gøre det på i fly og biler og både. Selv på militærjet, som i det her tilfælde, og kæmpe store og transportfly og passagerfly, som man kender dem fra lufthavnen, kan du også gøre det på. Og det er ret underholdende. Det er en rigtig god forsvarsmetode, hvis der er nogen der efter, der bare lige hopper op på taget i din bil, og så bare kaster en C4 efter dem eller et eller andet. Og så på den måde slippe af med dem. Der kan vi se der for eksempel. Der var broen hernede. Den var her ikke før. Der var der bare vand imellem de her to åndveje, der ikke gik nogen steder. Den kom først frem, ligesom da jeg var passeret den. Eller i hvert fald halvvejs igennem den. Og ja, man lægger måske ikke så meget mærke til det, når det er sådan ude i siden, men det er, når det er lige foran en, og man skal lande på en landingsbane, der man ved er der, men ikke er poppet frem endnu, så kan det være til tider være irriterende. Men misforstå mig nu ikke. Det her, det er et brav af en sandkasse at lege i. Og hvis den dog bare havde multiplayer, så ville jeg næsten sige, at det var et lige så godt supplement, som til GTA var. Nogle gange, på nogle områder, ville det også være bedre. Og som sagt, man skal ikke røre vandet. Hvis du strejfer vandet med dit fly, så springer det i luften med det samme. Og ja, snakker jeg erfaring. Men vi er på vej ud i lufthavnen. Og der skulle meget gerne holde nogle passagerfly. Og så kan vi tage det, og så kan vi køre videre til den næste lufthavn, hvis vi vil det. Men jeg tror, vi gør noget andet i stedet for. Men det kan I få se, når vi når dertil. Selve spillet, som sagt, det tager sted. Vi kan lige kigge her.
tager afsted på sådan en gigantisk ø. Og ja, den er gigantisk. Det tager så lang tid at komme fra den ene ende af øen til den anden ende af øen. Og nogen har faktisk sagt, at det her det er det største open world sandbox map, der er lavet indtil videre. Og jeg tror dem gerne. Og nu skal jeg ikke være ekspert, men jeg har en forestilling om i hvert fald, at det også er større end en GTA 5's map. Og det tror jeg sådan set også godt, jeg kan sige med god samvittighed. For det er kæmpestort, og det tager måske 20 minutter at flyve, eller mig, flyve fra det ene hjørne til det andet hjørne. Ikke for til 20 minutter, skal man nok i hvert fald sætte af til det. Og så lang tid tager det altså ikke i GTA 5. Og så skal man så også huske på, at hvis du vil køre derhen, jamen herfra, der er ikke nogen bro til fastlandet. Så er det ud til kysten, finde en båd og så videre, finde en bil, videre og videre og videre og videre og videre. Det er den eneste måde. Det er derfor fly, det er mit foretrukne transportmiddel i Just Cause 2. Fordi det går lidt hurtigere. Og man tager ligesom den direkte vej. Jeps. Så det var lidt om generelle i Just Cause. Nu vil jeg sådan bare flyve lidt rundt og kommentere på lidt, hvad er det, jeg laver. Hvis der er noget, jeg synes, jeg har glemt, så skal jeg nok se, om jeg kan komme i tanke om det. Men det er lidt en overset perle, det her. Hvis vi lige hopper ud. Og der holder et fly hernede. Det er også en god ting. Så kan man åbne sin parachute, hvis man synes, man ikke er kommet langt nok ned. Så fjerner vi den bare. Og åbner den ny. Ups. Sådan der. Og ind med dig. Og så har vi en Aeroliner 774. Og så kan man så spørge sig selv, at det er så en af de ting, hvor jeg synes, at det gør det bedre end GTA, i det her tilfælde 5 gjorde, men også 4 for den sags skyld, for der var slet ikke fly, du kunne flyve i, det kunne du ikke få lov til. Det der med, at du kan flyve store fly, fair nok i GTA 5, der har du Titan. Men du skal ligesom ind på en militærbase for at få den her, der står de bare i lufthavnen. Og det gør de jo også i GTA 5, men du kan ikke få lov til at flyve dem. Og det der med, at der er nogle køretøjer, som du ikke har muligheden for at flyve, det er sådan lidt underligt. Fordi det kræver ikke vanvittigt meget at give det flyveegenskaber, om man så må sige. Og slet ikke, når de ligesom har lavet et fly til dig, så kunne de lige så godt også lave de andre om. Men nu skal du ikke handle om GTA 5, nu skal du handle om Just Cause 2, og vi ser, om vi ikke kan hijacke ham her i luften, tror jeg. Nogen ville nok sige, at det måske ikke var den bedste idé, men jeg synes, det lyder rigtig godt. Jeg kan faktisk ikke huske, om jeg har haft succes med det her før. Jeg tror, der ligger en del vrag nede på bunden af det hav der. Så hvis nu vi lige flyver en smule højere, så vores vinger ikke rammer. En smule højere. Nope. Det kom ikke til at ske. Han skal deroppe af nu. Hvis så lige vi smutter ind på minimappet. Og hvor pokker er det nu, det er? Det er ikke der. Det er der, tror jeg nok. Jeg skal bare lige finde vores waypoint. Der var det. Det kan godt tage lidt tid en gang imellem. Mest af alt nok, fordi den skal regne afstanden sådan ret præcist ud. Og så er det dejligt, at man kan se det sådan i horisonten.
og ved, at der er lidt over 13 km til næste stop. Grunden til, at jeg flyver herover, det er, fordi jeg skal vise jer en ret fed feature, hvor du ligesom kan ringe efter specialkøretøjer. Og en del af de specialkøretøjer, de ligger allerede i spillet, hvis man kan sige det sådan. Og så skal man så bruge sin in-game cash til at købe dem. Og da jeg købte på launch, der fik jeg limited edition, så jeg fik lidt forskellige andre køretøjer. Og hvad skal man sige, sidenhen måneden efter, jamen, der kom de også med små DLC-pakker. Jeg tror, de kostede 160 eller 240 Microsoft points, så det var ikke alverden. Og der kunne man blandt andet få en monster truck og en tuk-tuk med en 40mm kanon om på toppen. Og sådan. Det var virkelig, virkelig bizarrt. Nogle af de køretøjer, man kunne få. Jeg har et yndlingskøretøj, men det skal vi nok få vist os. Det er et hovercraft, som fulgte med limited edition. Efterfølgende så har du også kunne købe det bare som på Marketplace. Men limited edition køberne, de fik den gratis med, sammen med lidt andet forskelligt. Der var også en række våben, så vidt jeg husker, som man kunne bestille hjem. Via postmanden, skulle jeg til at sige. Det foregår lidt på den måde, at du har din telefon, og du kan ikke bruge den til andet end at ringe efter de her våben med, og så skal du sådan pege på et jævnt spot nede på jorden. Og så kommer der en helikopter og spørger, hvad vil du have, og så siger du, jeg vil gerne have det her, fint nok, så har vi. Og så bum, så er den leveret. Men lad os nu lige se. Nu er det desværre blevet nat. Det er lidt en skam. Fordi verden, den er ellers så flot om dagen. Men den har jeg jo selvfølgelig også fået set i starten. Jeg ser, der er det store militærfly, som jeg også snakker om, man kan flyve. Og det er stort. Jeg ved ikke, om vi skal prøve at hijack det. Vi prøver lige at hijack det. Hvis vi kan få lov til det. Så vi kan se, det er ikke særlig meget hurtigere eller noget som helst. Kan jeg... Ja, lige ned under det. Nej. Sådan der. Nej, det fik vi ikke lov til. Yes. Det sker en gang imellem, at den der grappling hook ikke virker. Helt efter påskriften. Nå. Så må vi lige se, hvor vi skal lande. Jeg tror, vi lander hernede på stranden. Hernede ved det lille vandhul. Om man vil. Skydive lige imens. Ikke fordi det er nødvendigt, men fordi vi kan. Og så bliver videoen heller ikke så lang. Så skal vi også bare lige hen over øen, jo. Op til. Og rulle falder det hele. Hvis jeg tager telefonen frem, så kan jeg så pege på en jævn flade i det her tilfælde stranden, og så kan jeg tilkalde helikopteren. How can I help you, hombre? Og han er ligesom din kammerat, og her der kan du så få equipment. Du vil lige kigge en gang, der er lidt forskelligt. Der er en multilock, missile launcher, dual parachute thrusters, så du kan også få scope i din faldskærm. Så kan du bestille en faldskærm. Den koster godt nok ikke noget. Det giver bare ikke så meget mening. Så kan du få en quad rocket launcher, en cluster bomb launcher, en assault rifle, en signature gun, air propulsion gun. Anede ikke, det eksisterede. Jeg har ikke brugt våben særlig meget. Explosives, oversaget jagtgevær, shotgun, submachine gun, machine gun, grenade launcher. Og ligesom det standard, så kan du vælge at få en extraction til hvorhen du vil.
Lad os se en gang. Hvis nu vi vælger det der en gang, og så ringer vi til ham igen, lige så snart vi er kommet op på toppen. Det er også en god måde at quick travel'e på. Det er at bede ham her om at hente dig, og så kaste dig igen ved den nævnte lokation. Lad os se en gang. Der er et fly, som vi kan jacke. Ud med dig. Så skal det så også lige siges, jeg ville sagtens skulle stå oven på det her fly, mens han lettede, og så hijack det i luften. Og så bare se piloten sige bye-bye. Og der er missiler på mig, kan jeg høre. Men de er... Ja, der var en der bag ved mig, kan I se. Men jeg tager bare billetten heroppe på toppen. Ja, der røg de. Og hop ud. Og lige finde ud af, hvor vi er. Vi skal den her vej. Så nu er vi oppe på toppen af bjerget. Eller, det er vi lige om lidt i hvert fald. Slask. Og så vil lige ringe efter ham her igen. Fordi så kan jeg også vise jer nogle af landkøretøjerne, som man kan få. Nu har vi ligesom dækket både båden og flyene jo, så kan vi lige så godt også tage bilerne. Og der er lidt forskelligt. Der er en motocross, der er et hovercraft, som jeg nævnte, som vi kigger på lidt senere. Så er der en monster truck. Det er rigtigt, man kan også bestille fly her, og både for den sags skyld. Så der er en dragonfly, og en tuk-tuk-bum-bum, og en cavalry classic. Og en Silver Bowl, som er et meget lille og nuttet fly. Det kan næsten lette hvor som helst. Så er der en Power Run, som er en speedbåd. Og en lille helikopter. Så er der en ATV'er. Og et Garrett Traversee. Og en Renegade-bil. Og en Wildchild SUV. Og en Razorback. Og en Havoc. Og det er sådan set det. Men lad os se en gang... Det er meget fristende. Den bestiller vi sgu. Et fint lille trick til det her, det er, at der er ikke nogen snydekode i Just Cause 2. Så du har kun de penge, du har. Og nogle af de sjove ting, de koster altså ret meget, og de holder aldrig for evigt jo. Desværre. Og nu er det også lysnet op. Det var dejligt. Og herpå der er en grenade launcher, en machine gun og en grenade launcher på en monster truck. Så ruller vi. Ups. Men som sagt, der er ikke nogen snydekode. Du har de penge, du har, ligesom efter du har gennemført historien, og du kan sagtens få flere. Men det giver bare aldrig... Det er lige så meget, hvis man kan sige det på den måde, som at gennemføre de her story missions. Og nu skal jeg ikke kunne sige, om du kan genspille dem igen og ligesom få flere og flere og flere penge på den måde. Men så en god deal, det er at lave et nyt safe game. En nøjagtig kopi af det, du havde i forvejen. Og så vil du bruge alle de penge, du vil på det safe game. Og så bare gå ud og gemme. Og så kan man så sige, hvis du er i humør til at bruge penge, så lav det safe game. Hvis du er i humør til at klare missioner, så lav det andet safe game. Og vi bliver bare ved med at falde. Der er ret... Okay, der er ret god afspænding i Monster Trucken. Og vi falder pænt langt. Jeg havde lidt håbet på, at den ville begynde at rotere. Det kan være, den gør det nu selvfølgelig. Nej. Nu kan jeg bare køre ned i bjerget. Jo. Hvis du får en rigtig god rotation, så er der nogle ret gode lydeffekter med. Vil jeg vælge at sige. Og generelt lyden i Just Cause 2, den er også glimrende. Der er ikke noget at sætte fingre på.
Lad os se en gang. Jeg tror ikke, vi kan komme herop igen. Hvor end jeg gerne vil. Så hvis nu vi prøver at kalde efter hovercraftet, uden at ødelægge monster trucken fuldstændig. Jeg tænker, vi kan lige køre ude på spidsen. Så kan jeg vise jer hovercraften. Og så tror jeg, jeg har en ting mere, jeg gerne vil vise jer. Det kræver dog en fly eller en helikopter. Det bliver nok mest af alt en helikopter. For at komme hen til. Og så er det det. Lad os se en gang. Og så skal jeg jo også afsløre næste spil i serien. Det bliver fredag i morgen jo. Og der er måske noget nyt. Med noget gammelt ovenpå. Måske. Nu må vi se. Det er lige til overvejelse indtil videre. Nu må vi se. Jeg kan så fortælle jer, hvis ikke det bliver nyt, så bliver det The Sapture, som I måske heller ikke kender. Det er også et overset, men også rigtig godt spil. Også sådan lidt sandbox-agtigt, men lavet EA, for det ikke skal være løgn. Eller udgivet EA. Og så tager det stadig under 2. verdenskrig. Men det skal I nok komme til at høre mere om i morgen. Lad os se en gang. Kan jeg... Det kan selvfølgelig også være, at jeg kan blive droppet af her. Det kan jeg faktisk godt. Der er en Mile High Club i spillet. Det kalder de det i hvert fald. Det er sådan set bare en bar i luften. Som du utroligt nok kun kan komme til via fly eller helikopter. Eller som det her via en escortation. Og der er så ikke sådan så meget andet i det, udover det er en meget fed location, det som jeg har inkluderet med. Og der er techno på den, hvilket er ret lækkert lavet. Nu vil jeg meget gerne lande på den i første forsøg. Ups. Det var heldigt. Som I nok kan høre. Meget hjerneødelæggende techno. Og der er sådan set ikke så meget andet i det end det. Udover at jeg synes, det var ret fedt lavet, at man ligesom har en ting her i luften. Og det er ligesom også en del af de her strongholds, man kan overtage. Så den her, den har jeg faktisk overtaget. I kan se op på minimappet, der er sådan en lille flueben ved huset. Som betyder, at man har overtaget det. Og der er også et... en privat jet. Og så kan det være utrolig morsomt bare sådan at... For det første kan det være utrolig morsomt at bestille biler herop til, og så bare køre dem ud over kanten. Det er ret underholdende. Og så er det bare fedt at have sådan en flydende platform. Nu har vi jo ikke engang set den udefra næsten. Men som I kan se her. Og så kan man bare høre teknoen, hvordan den bare bliver højere og højere, jo tættere på du kommer. Meget fin detalje. Og det var faktisk det, jeg ville vise jer til sidst. Men nu tænker jeg, nu gemmer vi det allerbedste til sidst. Nemlig hovercraften, fordi det er et bedst af den anden verden. Så hvis vi lige prøver at lande det her fly et eller andet sted. Gør bare sådan der. Og kablooey, så fik jeg også set en eksplosion. Vi har allerede styrtet fly nok i dag. Fly, monster trucks. Åh ja. Måske lige en sidenote. Nu hvor jeg lige kommer i tanke om det.
Det er det første arkadespil. Det bliver nok på lørdag eller på søndag. Det bliver i hvert fald i weekenden. Og der kan jeg så fortælle jer, at det bliver med høj sandsynlighed Far Cry 3 Blood Dragon, som vi kommer til at kigge nærmere på. Jeg ville sådan set at kigge nærmere på Far Cry 3, men det har jeg fået solgt, fandt jeg så ud af, at jeg gennemgik min spil. Så vi må nøjes med Far Cry 3 Blood Dragon. Eller nøjes, siger jeg. Men det bliver i hvert fald et af weekendens spil. Så det kan I glæde jer til. Første arkadetitel. Og her der har vi Hovercraften i sin fulde pryd og pragt. Og det er nok et af de fedeste køretøjer, der nogensinde er lavet i et open world spil. Det er et beast. 1. Du har en minigun. 2. Du har en autocannon. Og en autocannon, det er bare, du holder triggeren ind, og så bliver der bare fyret afsted. Og som sagt, hovercraft, så både på land og på vand. Og den, altså, man kan sige, hastigheden er, hvad man gør det til. For mig, der synes jeg faktisk, den er relativt hurtig, og den er det ultimative forsvarssystem. Fordi hvis du har båd efter dig, så kører du bare op på land. Hvis du har biler efter dig, så kører du bare ned i vandet. Og det er ret fede detaljer. Man kan så sige, det er lidt en skam, det kun var folk, der havde pre-ordret, og folk, der gider smide penge efter DLC, der ikke fået den inkluderet. Men altså, for mig der er den alle pengene værd. Jeg har virkelig haft nogle sjove stunder i den her. Og man kan også gøre sådan der. Så ja. Det var lidt om Jobs Course 2. Jeg håber, jeg har vækket appetitten hos jer, om man så må sige. Spillet, det koster ikke meget mere end 50 kroner, tror jeg, du skal slippe for det, fordi det havde ikke den sindssygt store succes blandt mængden, om man så må sige. Det brede udvalg af gamer i hvert fald, der tror jeg ikke, det har gjort det helt store indtryk, da det blev annonceret. Men hvis I har lyst, så er I naturligvis velkommen til at kigge på det. Og hvis I skulle have nogle spørgsmål angående det, så velkommen til at skrive dem ned i kommentarerne. Det har jeg faktisk glemt at sige ved de to første videoer. Også hvis I har nogle spørgsmål angående Bad Company 1 og Borderlands 2. Så må I meget gerne skrive dem ned i kommentarerne. Og hvis I synes om videoen, så må I gerne vise det ved at give et like. Og ellers så vil jeg sikre på at holde jer opdateret ved at følge både mig og Jeppe på Twitter. Mit navn er Søren. Og jeg vil sige tak for i dag. Hej!